Halløj, og velkommen til. Det er simpelthen nytår, og det betyder nye Defcon Maps. Og jeg ved faktisk ikke, om det her map, det kommer ud. Det går ikke komme ud i slutningen af 2019. Men det er en, der hedder Jeskran, og han har lavet nogle maps, som jeg har spillet før. Jeg har bare ikke optaget dem. Den ene, den ville jeg have optaget, for det var mega fedt map. På sådan en måde, han byggede sådan en kæmpe stor kranium, man skulle igennem sådan en Defcon og en vulkan og sådan noget. Det var mega fedt, men hey, jeg er en idiot, jeg glemte at optage. Og så spillede jeg 3'eren. 1'eren har jeg ikke prøvet. Tror jeg ikke. Spillede jeg 3'eren. Den optog jeg. Men den var jeg færdig med efter sådan 5 minutter. For det var sådan en challenge run. Sådan, det var meningen, at man skulle ret hurtigt færdig med den. Så det er jo rigtig nok til en video, og det var ikke sin bedste. Her der står der 10 levels. Så det er allerede mere end sidste map. Det er lidt julet. Og det er noget med crackshot at gøre. Så jeg tænker... at man kan godt se... okay, han er egentlig kæmpe creepy. Okay. Jeg får meget rent. Nå. Men så har jeg simpelthen taget en anden style på. Fordi så er jeg stadig ham på, men ikke så jule som det kunne være. Fordi nu er det ikke jul mere. Det er stadig vinter. Så jeg kunne godt. Ja. Det er... Nej. Vi kører den sådan her. Så har jeg taget den blå style her. Yes. Og jeg tror lige... jeg læser ting igennem her. Og er sikker på, at der ikke er et eller andet... underligt. Det er det nok ikke. Men jeg er tilbage lidt. Der er ikke noget interessant her. Det er bare leaderboard, sådan videre sådan med tid. Der er nogen, der er rigtig, rigtig hurtigt. Dansker? Okay, nice, nej. Jeg kender ham der, har jeg set før. Han var med i det der Creative Showdown. Det er World Cup'en. Ja, okay. Man skal simpelthen, det er sådan, hvis man skal submit. Og så det herover, det er... sådan hans andre defrons, der kan man simpelthen se, hvem der er klar til bedst der. Men det er lidt meget, vi skal i gang her, og jeg ved ikke lige, hvad vej vi skal. Skal vi... er der noget... indikation, eller... lå? Det gik faktisk skide godt. ja. Burde jeg slå minimap fra? Kan man sådan se, hvor jeg lige skal slå minimap fra. Sådan der, ja. Og så skal jeg gå ud fra, at jeg skal den her vej. Rushevan. Og den nailer vi i first try, selvfølgelig gør vi det. Hvad skal jeg? Ja. Jeg er nemt. Ja. Var det level 1? Det tror jeg måske det var. Så er det noget med speed. Nej. Okay. Og der skal jeg følge lige have blå prikker. Går jeg stærkt ud fra. Og der er en blå prik her. Hvor er der en blå prik mere? Der. Nu har jeg set den. Nu er jeg sikkert ikke... Okay, jeg lærer lige banen at kende. Jeg skal derover. Hvorfor står der objectives? 1, 2, 3. Ikke 1, 2, 3. A, B, C. Hvad er det nu for noget? Okay. Men jeg gætter på, det er sådan noget, hvor man skal være mega præcis. Og så lige... så bruger jeg nok for lang tid på det her også. Wait, er det ikke... er det den samme? Var det ikke den anden bane? Var det ikke den gamle bane? Jeg er ingen idé, om det laver her, det er rigtigt. Jeg tror måske... jeg skal åbne gaver med min økse. Min pickaxe. Og jeg skal finde en... noget til, sådan at jeg kan tænde den der. Er det alt, jeg bare skal kunne slå på? Jeg har en slåfisk. Nå, den gider jeg ikke have, okay. Den der. Så jeg skal lige bare gå rundt og slå. Indtil jeg finder noget, jeg kan bruge. En bandage bazooka. Nå, det er en fire extinguisher. Sådan en brandslukker hedder den. Okay, jamen vi slår da bare lige videre. Altså, hvis man var lidt mere klog end jeg var, så kunne man have lavet et system i det. Så man vidste, hvilke man har slået på, og hvilke man ikke havde. Flashlight. Den kan jeg bruge. Er der mere her? Nå, det tager... jo, det er en bullebomb. Okay, fisken skal vi ikke bruge. Skal vi lige spise den her? Jeg så, det var en dårlig gave, så jeg går ikke ud fra, at den skal bruge sådan noget. Der er nogle flere bullebombs. Noget jeg også lige skal fortælle. Jeg har bestilt ny mikrofon. Det er jeg faktisk lidt spændt på. Sådan en, sådan en som Saki og Værsinger, de har. Sådan en Shure SM7B, tror jeg, den hedder. Jeg har dog ikke fået den endnu. Okay, der kan man ikke gå op endnu. Men det glæder jeg mig lidt til. Så får jeg forhåbentlig noget bedre lyd. Den jeg har nu, det er sådan en USB-mikrofon.
ikke lige det bedste. Okay, sådan en der. Ej, jeg har ikke slået på alle sammen nu. Jamen, nu synes jeg, har slået på en masse, og jeg synes, jeg har fået lidt forskellige ting. Men, og der er også noget. Snemænd, hvad skal jeg så smide? Boogiebomb skal jeg vel ikke bruge sådan noget. Åh, oh, okay, så skal jeg... Ah, sneaky, sneaky, sneaky. Og en bue. Men hvad skal jeg så smide nu? Jeg har ikke plads til alt det her. Hvad står der, hvis jeg samler den her? Nej. Vi prøver at smide den der. Er der andet? Der er nogle targets nearby. De her snemænd, eller hvad? Okay. Altså, vi har tændt bålet, så er spawnet noget i et andet level. Her er en torch! Ja. Oh no! Bandage bazooka, den var der. Skal jeg så? Nej. Nej. Okay, rolig. Jeg prøver... Hvad står der? Kan vi få en ny af dem? Nej. Jamen, hvad gør jeg så? Skal det over? Det kan jeg da ikke. Kan jeg ikke. Nej. Jeg har ikke liv til det der. Jeg dør jo nu. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Nej! Okay, okay, jeg beholder mine ting i min søj, ser det ud til. Okay, det er rart. Jeg ramte det checkpoint. Jeg ramte checkpointet. Det er... ja. Men jeg mister mine ting. Ja, det er lige meget. Men hvad skal jeg så bruge alt andet til? Skal jeg følge de her blå ting igen går ud fra? Okay. Så er, så er der is på. Men jeg skal bruge hvad? Eller hvor hedder det? Nej. Arr. Ja. Og så skal man fortsætte med det. Sikkert. Nej. Ah, nej, nej, nej. One way entry. Jeg tror ikke, man skal, man skal bruge det. Tror jeg. Man skal bruge det. Okay. Rundt her. Ned her. Og her, rundt her. Og yeet. Ja. Okay, det er Krampus, der er den onde julemand. Det er der, hvor han gør... for gaverne væk. Jeg mister liv her jo. Det går jo mega hurtigt. Det er sgu da ikke. Okay. Okay. Go, go, go! Nej! Okay. Jeg har allerede glemt skyderen. Oh. Og vi løber videre. Og impuls herover går ud fra. Nej. Jeg må også gå hen. Herover. Ja. Chiller grenade. Hvordan? Hvad skal jeg? Det fungerer heller ikke rigtigt. Jeg synes, det er noget, der er lidt i vejen. Jeg tror, jeg fandt ud af noget. Jeg spottede en pil. Den havde jeg ikke lige lagt før. Men skal jeg så hoppe der? Det skal jeg vel, for så kan jeg ikke komme derover, tror jeg ikke. Yes, og launchpad, og op, og ikke dø, ikke dø, ikke dø, nej, nej. Ja, tak. Her er skævt. Og jeg har ikke meget liv, og der er checkpoint, byer. What the... Var det der, jeg var nej, det var det ikke. What? Det er op eller ned? Det skal op, tror jeg. Nej, ikke rigtigt. Fuck. Oh.
Hej. Wait, what? Nå, det er sådan... Det her råb, det er rigtig forvirrende. Det... Ja. Jeg er oppe igen. Læg op, men der var jeg bare til at starte med. Så jeg skal vel... Altså, jeg tror, jeg skal den her vej. Det... Alt andet giver ikke nogen mening. Der er trappe i vejen. Det var mening. Og så skal vi herover. Men man kan ikke komme ind i den der dør, der kan man. Kan man komme ind i den dør? Det tror jeg ikke, man kan. Jeg kan åbne den. Okay, så det er ikke den vej, man skal. Okay, så jeg er blevet meget... Kan jeg få liv af den der? Det siger, jeg er blevet sådan svimmel, hedder det. På grund af varmen fra lavaen, står der. Men jeg skal vel... Jeg skal vel igennem huset, så jeg skal vel op her, faktisk. Jeg skal vel op her, og så skal jeg rundt om her. Kan jeg det? Næh. Men sådan... Det vil da give god mening. Jeg skal igennem huset. Så den der vej. Yes, yes, yes. Og så vender den rigtig igen. Åh, nej. Okay, så der er nogle ting, for eksempel det. Der er nogle ting, der er usynlige, så jeg skal egentlig kigge op i... Nej, hvad? Så jeg skal kigge op igennem her for at finde ud af, hvor jeg kan gå og hvor jeg ikke kan gå. Men hvad skal jeg... Ej, det er mærkeligt også, det her. Okay, jeg tænkte sådan med deathfall, det var sådan noget, hvor jeg dø en masse. Jeg er ikke død så mange gange. Ja, okay, jeg var død 15 gange. Nevermind. Men det er bare mærkeligt. Hvad fanden er det her? Det... Oh my god. Okay, det er parkour. Så jeg skal... Kan man gøre sådan her måske, så kan jeg lige gøre... Nej, what? Ja, her er der. Kan jeg lige... Kan jeg spraye? Nej, okay. Good to know. Op her. Og så over her, og over her, tror jeg, og herover. Og... Okay, jeg er egentlig der, hvor jeg stod henne på den der, så jeg tog et sæt. Okay, så forstår jeg det meste. Og jeg lavede en lille ledetråd til mig selv, at i midten af X'et, der gik kanten ligesom til, og så kunne jeg bruge det. Skal jeg hoppe på andet her, eller kan jeg komme ud her? Hvor er den her? Okay. Det er jo slet ikke forvirrende, det her. Sådan, der. Ja. Yeah. Sådan. Åh, nej. Her vi går igen. Tror jeg, hvad er der? Kan jeg se, hvad jeg skal? Det er en stor telegranit, det der. Og deres hoved er en telegranit. Ja, mere end en. Så skal jeg måske hoppe os. Der herover. Nej, nej. Nå, man skal for os. Okay. Og her så, nu bruger vi bare lige mere. Nej, det gør vi. Nej. Det gør, okay, det gør vi ikke. Nej, okay. Jamen gud, nej, okay. Respawn. Skidegodt. Tag dit hoved, og så skal jeg... Ja, hvordan skal jeg... Jeg kan ikke hoppe derover, så... Nå. Jeg skal huske at hoppe. Now we... Ikke Gucci. Okay, nu forstår jeg, hvad jeg skal. Jeg er død 19 gange, skidegodt. Der skal jeg nok hoppe også. Okay, men den virker ikke til at være så lang, så. Den virker til at slutte forholdsvis hurtigt. Yes. Jeg skal bruge min grapple, men kun på de der, okay. Icicle, det er sådan nogle istapper. Så jeg skal her, og så skal jeg... Der. Og... Der. Uden at dø, hvor den næste er der. Nej, nej, den rammer ikke. Okay. Ja, koncentration. Ja. Fuld koncentration. Ja da, jeg spottede den sidste. Der var lidt sneaket den der, for den vendte den anden vej. Okay, kan det ikke være level jeg er på? Står der ikke noget med? Nej. Okay. Jamen dem har jeg øvet mig rigtig meget af på det sidste, kan man sige. Dem skal jeg
dem, det er ikke sådan. Dem har jeg lidt glemt, hvordan man styrer. Det er også lidt uheldigt. Ja. Jeg trykker på en forkert knap. Det er ikke den, der jeg booster med. Det er shift, jeg booster med. Jeg trykker på control. Ja. Stille og roligt, stille og roligt, tænker jeg. Og så over her. Ja, det er perfekt. Et hop mere. Så gerne. Så er det, jeg laver en uvending her, og så... Skal jeg trykke på den rigtige? Jeg trykker på control igen. Oh my god, hvorfor er det jeg... Oh. Der har jeg været nede. Det var da et godt gensyn. Og træ. Men vi er Gucci, vi går igen. Og en salto, og vi går igen, og en gang til, vi går igen, yeet. Åh, det er nu vi er, ah fuck. Det går, jeg er lige startet på kørekort, ikke? Jeg er lige, da jeg så opsat det her i dag, der har jeg lige sådan en førstehjælpskursus. Jeg har ikke haft teori eller sådan noget endnu, men jeg skal til at have det. Og jeg tror det er godt, at det ikke er sådan en her, jeg skal kørekort til. Fordi det... Nej, jeg skal huske, jeg har ikke rigtig kontrol over dem her, synes jeg ikke. Vi prøver lige igen. Nej, okay, nej, okay. Jeg tror, jeg skal gøre sådan, at jeg også jeg booster på shift. Hvis jeg nu gør sådan, at jeg også booster på space, så tror jeg, det er nemmere at styre. Hvad hedder den? Det er ikke en shopping cart, det der hoverboard. Det har den ikke sin egen, når driftboard der. Man kan også hoppe på den selvfølgelig. Wait a minute, det er det helt glemt. Kan man det? Det kan man da også. Okay, så skal jeg sgu da ikke gøre det. Det er den del, jeg har glemt. Ja da! Okay, nej. Okay, alt for meget. Nej! Kan jeg redde den? Nej. Jeg kan ikke glemme at kunne hoppe på. Det ved jeg nu. Gider den? Ja, den er god. Nej, jo. Der synes jeg, at jeg var over. Ja. Det synes jeg, at jeg var. I can feel it. Ja da. Jeg skal booste igen. Ja, nej. Det er måske... Jo. Det var der ingen, der så. En gang til. Ja. Og så skal vi sikkert hoppe. Skal vi her. Jeg glemte at hoppe. Den hoppede ikke. Jeg skal derover, tror jeg. Det var jeg lige så tæt på, men så hoppede den ikke. Jeg er med lukkede øjne, er jeg klar? Okay, så jeg skal lige finde... Åh, W. Den er der, okay. Og så... Okay, måske. Jeg prøver lige. Jeg tror, jeg kan godt klare det første hop. Det var lige på. Lige. Sådan der. Det kan jeg godt. Hvor langt skal jeg køre cirka? Okay, det kan jeg godt. Ah. Hvad landede? Jeg landede på et eller andet. Kan det godt ikke, the way. Men jeg landede på et eller andet. Hvad landede jeg på? Okay, det går væk lige kan med. Jeg gjorde eller jeg tror jeg kom. Det lader måske på en lille is flager der. Ja, okay. Og vi skal lige op over her, og så giver vi en gas her, og vi hopper her, og vi den hoppede ikke, men det er lige meget. Jeg tror jeg skal lande her. Nej. Det tæller, siger vi. Jeg skal her ind, ikke også? Ja. Okay. Jamen, pæk goddag til jer også. Okay. Wait, what? Nej. Au! Jamen, vi tager den da bare lige igen. Det var jeg jo super god til det her. Det må jeg indrømme. Nej. Stop. Ui, what a save.
Det går strålende faktisk. Det synes jeg. Nej, nej. Jeg klipper lige til jer derovre igen. Nej, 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 nej. Åh, oh, fuck, ej, ui. Jeg har lige taget lige creative, det er ikke godt. Okay, ja. Og nu er der hul her, og så håber jeg på, at der er checkpoint her. Tak. Okay, hvad er det her for noget så? Åh, oh, nej. Nej! Okay. Så jeg skal... Skal jeg herover og herned. Og... Gønne mig herover og herned. Og herover... Jeg kan ikke nå det her, kan jeg? Nej, okay. Det kan nå det? Det kan jeg godt. Ja, nej, den skal tage hele vejen tilbage. Nej, det kan jeg ikke. Nej, nej, det kan jeg ikke helt. Og der spawner så... Og der ser du et checkpoint op, og så dør din zombie, og så... Her, og så skal jeg op. Nej, han skulle op. Jeg skal dræbe bossen. Og jeg har ikke noget liv, når jeg er derovre. Oh my god. Ja. Det går vel heller ikke måden at gøre det på, det her. Ja. Og så husk ikke rush her. Jeg skal op her. Og giv mig den der. Ja. Tak. Yes. Ja, dem. Tak, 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 tak. Yes. Oh, okay. Nej! Den der vil jeg gerne have. Det er forkert. Nej, det er ikke det, der jeg skal. Nej, det var den, der jeg ville have. Tak. Nej, okay. Ja. Yeah. Det er jo ikke helt det, jeg ville, kan man sige. Hvordan skyder de tre hoveder? Jeg skal have den her, skal jeg. Og så... Ej, det her er jeg ikke så glad for. Der røg den ene. Kom to. Eksplosionen skader ikke. Okay, det er altså noget. Dem der, kan lige få dem. Ja, jeg skal lige have dem. Nej. Kunne I lige give mig lige, bare lige lidt tid? Ja, det er ikke meget, jeg er efter så langt, ja. Det er bare lige... ja, tak. Lige være good boys her. Jeg skal måske ikke nå på en udskub. Jeg skal måske... Ja, I er flotte af I, synes jeg. Det synes jeg også. Yes! Oh, hit it! Glædelig jul og godt nytår! Skal vi... Det var anderledes, vil jeg sige. Det er ikke sådan den klassiske Defron der, som jeg alligevel døde 63 gange, men altså... Creatures, hvad er det? Skal du lige have noget også, og dig? Glædelig jul til alle sammen. Jeg går ud fra, når jeg tager den der, så... Yes, ja præcis, så er spillet slut. Altså, det er måske lidt sent der, det kommer ud, fordi... Man skruer ned på det der eventuelt. Jeg går lige herud. Det larmer også her. Nå. Men det er jo ikke julen mere, kan man sige. Men eller jo, julen var lige til påske. Altså jo, lidt af det måske alligevel. Ja, det var godt map. Jeg er glad for, at jeg fik det spillet. Og jeg kommer nok til at spille nogle flere Deathfronts i fremtiden. Og selvom igen, det er måske ikke lige det mest normale Deathfront. Men jeg kan godt lide det. Jeg synes stadig klart, at toeren var den bedste, han lavede. Tror jeg. Og så kom treeren. Jeg kan huske det. Der var en, der var meget bedre. Men jeg kan stadig godt lide den her. Godt map. Fedt map. Anderledes. Forvirrende. Ja. Yeah. Det er bare det, jeg siger. Tror jeg, nu bliver det stille. Det er dejligt. Jeg kommer næppe på det scoreboard der. Det tror jeg ikke på. Men det går heller ikke efter. Det kommer aldrig nogensinde til at gøre særlig hurtigt det her. Så ja,
Jeg gør det for sjov. Jeg hygger mig med det. Trods jeg blev lidt sur og lidt dum hoverboard. Sådan er det jo. Men hvis I kunne lide den her video, så må I gerne smide en like. Og gerne eventuelt abonnere på kanalen og skrive en kommentar. Om I har et eller andet, der nogen har nogle idéer til, hvad jeg kan lave i fremtiden. Måske Defuns eller Beta Maps generelt, eller Challenges, eller et eller andet. Jeg går lidt og venter på, at der kommer en update, fordi Fortnite er lidt kedeligt lige nu. Fordi, ja, der sker ikke noget nyt. Der kommer vel noget i næste uge, går ud fra. Håber jeg i hvert fald. Ej, må ikke, det gør det. Det må vi håbe stærkt på, så jeg kan få lavet endnu flere videoer. Men så kan mig og ham her, vi kan lige sige farvel. Hvor er den, er han? Indtil vi ses næste gang. Den er der. Hej hej.